sexy thing, you. I believe in miracles. Since you came along, you sexy thing. Det er meget vådt det her, det synes jeg. Er du færdig? Ingen anden på at lave. Jeg skal lige finde noget. Ej, der er pøller på vej ud af mig nu. Det skal ud. Jeg optager stadig. Må de se det selv? Nej, jeg er okay. Hej Line. Hej. Line, hun er mega god til det. Det er godt, Line. Jo, jeg er den bedre til. Her. Ej, jeg lige finder mig nu. Så, kom. Men jeg ser det tydeligt, hun er hårdt tilbage, hun er mere nydelig. Oh ja, hun gør det godt, hun er dreng omkring sig, som jeg har penge på mit kort. Hun er ikke lækker, hun er staged over, jeg er ikke helt sikker, men jeg tror jeg sover. For det kunne være en drøm, så jeg niver mig i armen igen. Den rører så vild, at nogen burde tænde den. Damn, up til Martini i hånden og sko for Gucci. Jeg ser det for mig nu, date og sushi, men hun er på gulvet nu, shake a booty.